Ja, du har jo arbejdet med et studieprojekt, mens du har gået på Børkop Højskole her i foråret 18. Og det har drejet sig meget om det nye testamente, og hvordan vi egentlig fik det nye testamente samlet til de 27 bøger, det består af. Hvornår begyndte det? Jamen, den har nok egentlig været i gang sådan allerede fra de første apostle, de begynder at dø. Men sådan rigtigt, så den første kanonliste, vi sådan har tilbage, er Markions kanonliste fra 144 cirka. Det, der så er med den kanonliste, det er, at hele Gamle Testamente, og det har jeg jo så ikke haft så meget af, men han bandlyser hele Gamle Testamente, og tager derfor kun Lukas evangeliet og Paulus' 10 menighedsbrev plus Filemonbrevet. 9 menighedsbrev plus Filemonbrevet med. Og resten, det forholder han sig til. Så det er noget mindre udvalg af bøger, end det, der er med i vores nye testamente. Men det er jo ikke det, det ender med. Nej. Hvordan bliver det modtaget? Jamen, for det første så bliver Markion faktisk smidt ud af kirken, og dømt som kætter. Blandt andet, især fordi, at han benægter den gamle testamentes Gud, at det skulle være den samme som den nye testamentes Gud. Og til modsvar til det, der kommer blandt andet Justin Martyr i cirka 160, som skriver et skrift, som hedder Dialog med Tryphon, og Tryphon er jøde. Mm-hmm. Ja, så det var virkelig en ret negativ baggrund for, at kirken gik i gang med at samle bøgerne i sådan en samlet... Der var flere årsager, men især det her med, at der er vranglærer. Der kom simpelthen en masse ting ind udefra, og det blev blandet. Nu fortalte vi i den første video, at kristendommen spredte sig til den græske kultur. Det betød også, at der var nogen i Grækenland for eksempel, eller sådan i den græske kultur, som blandede den kristne religion med deres egen religion. Ja. Og så havde kirken simpelthen brug for at klargøre, hvad det var, man kunne rette efter, hvad man ikke kunne rette efter. Lige præcis. Var der andre baggrunde end det her med kætteriet for, at kirken begyndte at beslutte sig for, hvilke bøger, der var særlig hellige og autoritative? Ja. En af de ting, som faktisk skubbede ret meget på, var, at der på et tidspunkt i Romerriget bliver udstedt en ordre om, at alle kristne skrifter, hellige skrifter, skal brændes. Og det sætter jo et spørgsmålstegn om, hvilke af de her skrifter er hellige. Vi har en historie om en biskop på et tidspunkt, som simpelthen udvælger, de her skrifter, det er de hellige. Og så gemmer han dem i kælderen, og så finder han de kætteriske skrifter frem og giver dem til romerne. Og det har virkelig været med til at sætte skub i tanken om, hvad er det egentlig, der er det rigtige. Ja, så det var på en negativ baggrund, at kirken gik i gang med at lave de første lister over, hvilke bøger, der skulle regnes for at have autoritet. Ja, det kan man sige. Men det må jo også have været fordi, at der var sådan en bevidsthed om, at nogle bøger havde større autoritet end andre, blandt de første kristne. Absolut. Og det er jo noget af det, som vi kommer ind på i nogle af de kommende videoer også. Så der kan man jo se med, hvis man gerne vil vide lidt mere om det. Hvordan fik vi så det nye testamente, som vi har nu? Ja, men i det 3. århundrede, der er en biskop, som udsender et påskebrev til sine menigheder. Og det betyder, at han fortæller de forskellige menigheder i den... hans sogn, eller... Ja. Hvornår påsken det falder det år. Og i det der nævner han faktisk de skrifter, som er de hellige. Og han nævner alle de 26 skrifter, vi kender i dag, fordi han udlader Johannes åbenbaring i det skrift. Og så i det 3. århundrede, der har Augustin indskærper det. Der har man egentlig haft de her 27 skrifter, men det er ikke rigtig blevet lagt fast. Og det gør han en stor indsats ved, fordi han på 3 synoder får læst alle de 27 skrifter op og får sagt, det er dem her. Ja. Og derfra har vi ligesom
kirkens fastlæggelser på de her 27 bøger, vi har med i det nye testament. Det er det tætteste, vi kommer på sådan en Underskrift af det, de her 27. Det er de tre synoder. Ja.